Altså, Arslan, 3-1 mod Ringkøbing. Ja. Dejlig sejr. Rigtig mange mennesker herude. Hvad blev det for en kamp? Det blev en kamp med følelser. Og det så sagt, så viser drengene virkelig mandsmod. Jeg må godt nok sige, jeg er stolt af de drenge der. Hold kæft, jeg er så glad for dem lige nu. Men det betyder betydningsfuldt, den måde, de går ind på og spiller fuldstændig uimponeret. Og bare går ind og ja, vender 3-1 fuldt fortjent. I skænder... Det starter egentlig ret godt. Det gør det. Men ligesom som kampen skrev frem, så mister lidt grebet om kampen. Hvordan ser du det ud for? Jamen, vi skal ikke glemme, hvad der foregik sidste uge. Jeg tror stadigvæk, at uanset hvor meget man gerne vil gemme det væk, så sidder der måske baghovedet på mange af spillerne. Ikke? Den episode hen med Johannes, desværre. Og som Musa var inde på det, vi bliver nødt til at holde vores gameplan, og vi bliver nødt til at holde vores hoved kolde. Fordi man er på 90 minutter, og det er det eneste, vi forringer af den. Efter starten, der blev vi bange for at have bolden. Det kan man tydeligt se, tydeligt mærke, at folk arbejder ikke for hinanden, men arbejder først i området, når bolden er der. Så vi har ingen sammenhæng. Det er det, der gør, at vi mister lidt grebet af kampen. Stor respekt til Ringkøbing. Vi spiller godt. Mustafa, eftersom I får det gule kort, og Ringkøbing kommer på 1-1, så virker det lidt som om, at I måske skal være glade for det ene point. Og alligevel, så da I bliver fuldtællet, der kommer I tilbage. Hvad er det, der gør, I kommer tilbage? Jamen, som jeg sagde til Is, da vi får det gule kort, hvor ingen kan sætte det mål, så synes jeg ikke, vi skal ændre vores gameplan. Og vi har stadigvæk troen på, at vi kan. De sidste to kampe har vi vundet med flotte comeback. Og hvorfor skulle vi gøre det i dag også? Og drengene har vist virkelig, at når man er bagud, eller man er nede, så er der en vej, og det er opad. Så knalder man fuldt igennem, og så vender man. Og uden at jeg skal presse jer alt for meget, men da I ser målet til, måske med specielt kupsmål til 3-1, hvad for nogle følelser går der igennem kroppen lige i det her? Forløsning. Forløsning. Fuldstændig forløsning. Vinder en kamp, følelserne sidder ude på tøjet, og ja, det er dejligt at se, den svæver ind, stille og roligt. Og så. Man glemmer helt fuldstændig, hvor man er henne, ja, men man glæder sig over, at nu er der sat punktum i kampen. Ja. Og det er fuldt fortjent, fordi de har løbet ocean af mange meter. Udfaldet af kampen var i hvert fald positivt, og det kan vi bruge til rigtig, rigtig meget. Drengene kan bruge det til at komme videre, og det gør de. Man skal heller ikke glemme, at det er topopgør. Ja. Han kan ligge også ret vel fortjent, hvor det ligger. Så det er også vores fordel, at vi ligger der, hvor vi er nu. Fordi vi har taget arbejdshandskerne på, hedder det vel. Så stor kadu til drengen. Tillykke med fejren. Tak for det. Fremragende indsats hele vejen rundt. Super.